Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Det her stof, det inviterer simpelthen lige til at lave en lille pige nederdel af. Og jeg vil nu vise jer, hvor simpelt man lige kan lave en fin lille nederdel med rigtig sving i. Stoffet her er tyl med paljetter og glimmer. Det bliver simpelthen ikke mere prinsesseagtigt. Og det er selvfølgelig ikke verdens nemmeste stof at sy i, så derfor laver vi en meget simpel model. Jeg har klippet to stykker. Her er de omkring 37 cm i længden, og så i fuld bredde af stoffet. Og det er for, at nederdelen den kan få ekstra meget vide, at jeg har klippet to stykker. Så har jeg lige klippet ægkanterne af. De er sådan lidt massive i sådan noget tyld. De skal væk, dem skal vi ikke bruge til noget. Og så skal vi lige have syet to sidesømme, så vi får nederdelen samlet. Så jeg tager og lægger stofferne ret mod ret. Retten er her, hvor jeg kan se paljetterne tydeligt skinne. Så de ligger nu ret mod ret. Og så har jeg den her søm, som måler de her cirka 37 cm. Den samler jeg lige. Og så skal vi have den syet sammen. Og det er lidt levende stof, og der er helt sikkerhed for, at glimmeret det kommer lidt ud over det hele. Sådan her. Så skal jeg have syet sømmene sammen, og det foregår bare med en helt almindelig ligeud søm. Jeg har en 80'er nål i og en almindelig god polyestertråd. Og så syer jeg en lille søm her, hvor jeg hæfter i starten. Og har en lille centimeter sømmerum. Det er ikke noget, man behøver at zigzag eller overlocke. Jeg synes faktisk ikke, man skal udsætte sine overlocker for sådan noget her med metalglimmer i. Hvis du har en symaskine, som er lidt udfordret med at sy sådan noget tynd stof, så kan du faktisk lægge et lag mønsterpapir nedenunder stoffet, så du syr igennem mønsterpapir og to lag tyld, og så kan du rykke mønsterpapiret af bagefter. Det giver lige lidt mere stabilitet, hvis din symaskine ikke er så glad for at sy tyld. Så hæfter vi lige her til sidst. Sådan der. Og så gør jeg det tilsvarende i den anden side, også de 37 cm i den anden side. Så har vi nu sådan en stor ring syet sammen med de to sidesømme. Og så skal jeg lave et lille ombuk til elastikken op i toppen. Og der har jeg her vrangsiden opad, og jeg starter her ved min ene sammensyning. Og jeg laver sådan cirka 2,5 cm ombuk. Jeg bruger lige min lineal her til at se, hvor de 2,5 cm de er. Det er cirka her omkring. Og så syr jeg rundt i denne her løbegang. Og jeg starter lige sådan 3 cm henne, fordi jeg skal have et hul til at trække min elastik ind i. Og så bruger jeg simpelthen lige her min lille lineal til at måle de 2,5 cm hele vejen rundt. Og det er stadigvæk en almindelig ligeud søm. Jeg skal lige hen over de her paljetter. Rundt her i løbegangen. Jeg har min start her, og så slutter jeg lige her på sømmen, så jeg har et pænt stort hul at trække min gennemtrækningsnål igennem med elastikken. Så har vi løbegangen her, hvor vi nu skal have trukket en elastik i. Jeg har valgt det her ingen elastik, egentlig mest fordi det er transparent, og det vil ikke blive at se herinde, så uanset om man syer i den fine turkisblå farve eller den lyserøde, så passer den her transparent elastik.
Det kan også være en helt almindelig bukselastik. Den vil bare skinne lidt igennem med sin hvide eller sorte farve. Jeg har lige bundet sådan en helt almindelig knude her i elastikken, og det er simpelthen lige for at få sådan en lille knot, som giver ekstra hold. Fordi ingen elastik er så tyndt, så for at krokodilletænderne her får ordentligt fat, så er knuden herinde under sådan her, så hænger den godt fast i gennemtrækningsnålen. Og så skal jeg simpelthen have den her skubbet ind igennem min kanal hele vejen rundt. Men der er langt, der er jo 2,70 meter rundt her, og jeg har ca. 75 cm elastik at arbejde med. Så for ikke at lige blive overrasket, så tager jeg lige og sætter min slutning her i elastikken fast, så jeg ikke lige pludselig kommer til at trække det hele igennem. Sådan her. Det er bare lige for, at ikke elastikken smutter for mig. Og så skubber jeg gennemtrækningsnålen her igennem hele vejen rundt. Fylder simpelthen denne her nål godt op. Og så trækker jeg lige så forsigtigt her i den anden ende. Sådan der. Hele vejen rundt, til jeg møder mit hul om ved starten igen. Sådan lige med let hånd fordeler jeg lige rynkerne ned her. Så må den der snart komme. Der var den. Sådan her. Så er jeg her ved begyndelsen igen. Og så skal jeg lige forbi sømmerummet og ud. Sådan der, så har jeg begyndelsen her med den lille knude. Og jeg har slutningen her, jeg havde sat fast med klipsen. Og så skal vi have strammet elastikken til. Og det er cirka en halv meters elastik, der skal være til sådan nogle små størrelser. Om det er sådan noget 2, 4, 6 år i, der skal have den på. Og jeg dobbeltsikrer lige i det her tynde elastik, fordi det er en glat elastik, så jeg syr lige først nogle sting, og så binder jeg en knude, og så er jeg ligesom sikker på, at der er hold i den her elastik. Så jeg lægger de to elastikker helt oven på hinanden, og så vælger jeg lige en zigzag. Og så kører jeg simpelthen lige en zigzag her hen igennem. Og den krøller lidt sammen her, fordi det er noget tyndt noget. Så det er lige for at give et ekstra hold i elastikken. Og så binder jeg simpelthen knuden her hen over min sammensyning. Jeg tager lige et par stykker. Det fylder ikke så meget, så det er ikke noget, der kommer til at genere. Sådan der. Så er den altså godt sikret her, i ikke at gå fra hinanden, fordi jeg både har syningen og knuden. Og så kommer knuden ind i løbegangen, og så skal jeg bare lige have lukket mit lille hul her i løbegangen. Så skal vi lige have lukket det sidste lille hul, vi har her fra sidesømmen, og hen, hvor jeg startede på at sy løbegangen. Og man skal bare lige være obs på ikke at komme til at sy i elastikken. Den ligger jo heroppe i løbegangen. Sådan. Og så har vi bare en super skøn lille nederdel. Så skal du være balletdanser, eller prinsesse, eller fe, eller fin dame, eller måske havfrue. Så er det her simpelthen lige sagen. Jeg er sikker på, at den her den vil bringe lykke. Rigtig god fornøjelse.